her. Ikke nået til toppen endnu, men vent og se hvad der sker. Jeg skyder startet fra bunden, nu jeg her. Ikke nået til toppen endnu, men vent og se hvad der sker. Jeg lader tilbage, slår benene op og observerer, for at hurtigt konstatere, shababs bliver flere og flere, multiplicerer. Det her det sker, jeg rapporterer direkt fra 22. Hammo har åbent 24-7, han laver sine penge. Chacha lukker kiosken klokken 8, mere kan ikke fortælle. Bare gør hvad du gør, men gør det med mod, lad være med at blive beskidt. For shababs de er sultne, under 1 minut vi shipper din beat. Det var dengang røveri var nemt, havde min chopper med til hvor alle vidste man var slem. Et smøjs helt basket, selvom vi var fem. Opkald fra mamma siger skynd dig at komme hjem. Salam shababs, vi ses i morgen. Hent mig klokken 12, vi tager en tur på skrådet. Spiser strøjser efter, at vi har råd. En titty, min shit, hvad skal jeg gøre i lommen? Jeg har kun en fitty. Ingen problem, dengang var folk ikke nær i. Du fyrer i dag, jeg giver i morgen stress færdig. Nu om dag familie bliver slittet over penge. Men fuck er så dine venner, når de ikke kan glemme. Hvem der gav sidst, hvem der giver nu, vi slemme. Nogle mennesker lægger penge på en derhjemme. Bare hold jer langt væk fra mig, men de kommer tættere, tættere, tættere på. De kommer tættere på. Jeg starter fra bunden, nu jeg er her. Ikke nået til toppen endnu, men vent og se hvad der sker. Jeg siger, jeg startede fra bunden, nu jeg er her. Ikke nået til toppen endnu, men vent og se hvad der sker. Dengang manglede penge, så hey, dagene slem. Havde ikke et møl på lommen, den tid bliver ikke glemt. Så vi startede fra bunden, og vi startede med knæk. Det blev senere til robberi, penge transport. Dengang manglede penge, så hey, dagene slem. Havde ikke et møl på lommen, den tid bliver ikke glemt. Så vi startede fra bunden, og vi startede med knæk. Det blev senere til robberi, penge transport. Dengang manglede penge, så hey, dagene slem. Havde ikke et møl på lommen, den tid bliver ikke glemt. Så vi startede fra bunden, og vi startede med knæk. Det blev senere til robberi, penge transport dengang.